for mig er det bedste ved Hemsedal som destination helt klart kollegerne her, og det fællesskab, man skaber. Og derudover så er det selvfølgelig de fantastiske bjerge, som vi har rundt omkring her. Det er ikke så vanligt at finde i skandinaviske resorts, så det er helt klart et kæmpe plus, at vi har naturen i baghaven. Grunden til, at jeg selv valgte at søge til Hemsedal for nu snart 2,5 år siden, det var fordi, at jeg havde været skillærer tidligere og gerne ville have nogle nye udfordringer. Og jeg var meget blev meget tiltrukket af miljøet heroppe og det professionelle arbejdsstruktur, som er omkring Skistar og Skistar Hemsedal. Det bedste, jeg synes med Hemsedal, det tror jeg er fjellet og naturen. Og så er det så fantastisk her, både på vinteren og på sommerstid. På vinterstid så har du jo knallfine bakker, du har fine forhold, du får gjerne masse snø, puddekjøring, og så har du enormt fine turmuligheter hvis man ønsker å gå på tur. Så det tror jeg er det som er best med Hemsedal.